det der med at stå op og have noget at glæde sig til, det synes jeg er vigtigt. Og det vil jeg gerne være med til at brede ud til andre. Jeg hedder Christoffer, jeg er 26 år gammel, og jeg har autisme. Jeg synes personligt ikke, at der er tilbud nok til unge med særlige behov. De føler sig ret tit ensom. Derfor er det jo også vigtigt, at de kommer ud for en dør. De kommer ud på arbejdsmarkedet. Jeg selv har infantil autisme. Jeg kan godt lide, at der faste opgaver, som jeg ved, jeg skal. Faste rutiner. Det der med at komme for sent, det er jeg særlig god til. Da jeg skulle finde min vej, jamen der spurgte vi vores kommune, og de kunne tilbyde mig en grøn uddannelse. Blandt andet, hvor jeg kunne gå ud på en mark og samle sten. Det var bare min vej. Derfor var jeg også glad for, at jeg fik lov til at deltage i sådan en uddannelsesmesse, hvor jeg så fandt den her STU. Der lærte jeg så om projektet Klar til Start, som er et uddannelsesforløb for unge med autisme inden for supermarkeder. Det er med, at jeg blev ansat i en butik over i Nykøbing, hvor jeg nu har været i 3 år. Min største opgave det er, at kunderne får en god oplevelse. Et smil på læben, når de går, så ved jeg, at jeg har klaret dem til UG. For nylig blev jeg kåret som årets medarbejder. En pris, som jeg er meget glad for. Det betyder meget for mig at vise resten af samfundet, at unge med særlige behov faktisk kan klare et arbejde og være med til at bidrage til samfundet. Det er arbejde til alle. Det kræver bare, at vi ser på de enkelte personer og tror på, at vedkommende godt kan klare det.